Hej skrinopfruer. Mine venner sammenligner mig tit med et løg, fordi jeg har så mange lag. Det her med seng, and this is where magic happens. Jeg håber, du kan lide at bo sammen med andre mennesker, for jeg har 2 roomies. Som aktiv livsstil, så har jeg en voldsdom. Men det er okay, for jeg slår kun på parkeringsvagter, og måske lidt i seng. Piger, der er lige noget, I skal vide, hvis der er i dag, Jonas. I skal ikke have være alene med din mor. Hvad vil jeg sige mere? Det er vi så. Det skete ikke noget. Så hvis du er til en bad boy, der også skal være blid, så tror jeg, vi kan få rigtig meget kvalitetstid. Det første, du skal vide om mig, det er, at jeg er 120% kattemenneske. Jeg vil altid prioritere min kat højere end dig, men det håber jeg, du kan overkomme. Kom, kitty, kitty, kitty! Ja, kom, kitty, kitty, kitty! Desuden er jeg en rigtig god kok. Og desuden går jeg første te. Jeg vil rigtig gerne være dyrlæge. Ja. Hvad så, damer? Jeg går ind for en grønnere planet. Fri seksualitet. Og Uffe Elbæk er mit idol. Derfor stemmer jeg på Alternativet. Men den eneste rigtige måde at lære mig at kende på, det er ved at se min have. Kom med. Jeg kan godt lide at vande min buske. Måske kan jeg også få lov til at vande dig. Nogen kan godt lide en cigaret på øret. Jeg kan bedre lide blomster. Jeg kan godt lide at trimme min busk. Jeg håber også, du trimmer din. Så hvis du er frisk på el, Skov og en, der passer lige så godt på sin have, som jeg vil passe på dig, så er den ret for dig.